På Kirkebakkeskolen i Vejle er det ikke lærerne, men eleverne, der står for IT-support i timerne. Et særligt udvalgt hold af de ældste elever bliver tilkaldt, når det kniber med teknikken. Og det er ikke kun de bogligt stærke elever, der er en del af det her eksperthold. Så når du så skal lægge noget ind, så går du herover eleven. At få en gyserhistorie fra skrift til skærm kan være en udfordring, når man kun går i 3. klasse, som Louise Schmidt. Men med Mikkel Petersens hjælp går det hele lidt lettere. Så kan du prøve at trykke på den der. Mikkel Petersen er en ud af ca. 20 elever på Kirkebakkeskolen i Vejle, der udgør en lille IT-elite. IT-rødderne kalder lærerne dem. Kan du prøve? Kan du huske det? IT-rødderne bruger omkring 2 lektioner om ugen på at hjælpe skolens yngre elever med teknik. Det synes jeg faktisk er rimelig dejligt, at man kan lære, altså give ens viden videre til de mindre, så de også lærer det. Og det er netop det at lære fra sig, der er IT-røddernes fornemste opgave. Det boglige er ikke afgørende, og det betyder, at bogligt svære elever pludselig føler sig kloge. På en skala fra 1 til 10, der vil jeg sige 9 i det her og 6 i dansk eller sådan noget. Også lærerne er begejstrede over at mærke elevernes entusiasme. Det, de beretter, det er, at særligt dem, som måske har udfordringer i andre dele af deres skoleliv, at de her oplever en høj grad af succes. Det er eleverne selv, der sammen med professionelle konsulenter og Microsoft udvælger, hvem de synes kunne være de bedste IT-rødder. Jeg synes, det føles dejligt, altså, at man kan noget, som måske andre ikke kan. Hvor de andre, altså for eksempel i dansk, stiller nogle ting, de kan, som jeg kan, eller som jeg ikke kan. For Mikkel betyder det, at han oplever nogle store succeser her, som han ikke gør måske i dansk undervisning, hvor han møder mange udfordringer. Og det er ikke kun de store elever, der får udbytte af IT-ordningen. Det er fint, fordi hvis jeg nu ikke selv kunne det, så var det lige en til hjælp. Men fordi lærerne er for dårlige til IT? Nej, det vil jeg ikke mene. Jeg synes, at det handler om at finde ud af, hvordan bruger vi vores ressourcer på en rigtig fornuftig måde. Og det vi er gode til, det er at lede undervisningen, og det ungerne de er gode til, det er at bruge multimedier på en kreativ måde. Eleverne får ikke karakterer for at hjælpe. Så kan du bare gå ind til din lærer igen. Men der er nu alligevel en lille bonus. Lige nu der slipper jeg for matematik, så det gør ikke noget. Og selvom der altså ikke er højere karakterer at hente kun ved at være IT-rod, så stiger elevernes karaktergennemsnit faktisk alligevel, simpelthen fordi de ofte forbedrer sig generelt.